Kommentar til dagens kamp? Ja, først og fremmest er jeg glad for, at vi vandt jo. Det var tre vigtige point, ligesom det er i alle kampe, så tæller de her point lige så meget som alle de andre. Så det var vi først og fremmest glade for, og så fik jeg nogle spillere i spil, som måske har spillet lidt mindre end andre, og jeg fik gjort sådan, så vi har nogen, der er friske til vores pokalkamp her på onsdag, hvor vi skal spille hjemme mod Skovbakken, kvartfinalen. Selve spillet blev bedre i anden halvleg, vil jeg sige, fra start af anden halvleg, og der kom også lidt mere energi ind, men man kan jo godt begynde at mærke det langt efterår. Jeg ved ikke, om de her Champions League-kamp, der også kommer snart, begynder at fylde op i hovedet, selvom vi har aftalt, at vi skal tage én kamp ad gangen og have fokus på den. Så kæmpede Vejle jo godt og stod fint også, ikke, og gav os nogle problemer. Anden halvleg, de sidste 5 minutter udviklede sig meget hektisk, synes jeg. Ja, der sker jo nok noget mentalt, det der med, at vi får jo ikke rigtig lukket kampen og får scoret de mål, der skal til for at give den nødvendige ro. Så til sidst, så opstår der nogle situationer, og blandt andet får de et hjørnespark til sidst her efter nogle lange bolde og så videre, ikke, som er unødvendige, kan man sige. Ikke. Så vi lægger selv et pres på os til sidst, som var unødvendigt og gav lidt for meget spænding og uro, kan man sige. Nu ved jeg, at I har en pokalkamp på onsdag, men er holdet klar til søndag, Champions League? Ja, nu tager vi onsdagens kamp her, ikke? Og så får vi nogle nye ind, som ikke spillede i dag, og som kan lægge noget energi i det. Banerne begynder også at blive tunge nu her efteråret, selvom det jo faktisk var fint vejr og fin bane i dag, som også hiver nogle kræfter ud. Så vi er klar igen på onsdag til pokalkampen, og så tager vi den derfra. Tak for kommentaren, Per.